Alarmcentralen. Vi kommer med det samme. Det er udrykningstid. Over havet, bag ved skovens ly, ligger alle tiders lille by. Og der er eventyr, der venter dig, og venner, der er klar til leg. Men så pludselig står du i en nødsituation. Det er tid til helte, byens helte. Byens helte rykker ud. Er der brand, så er Bettina klar. Holde sikre, byen er tryg og rar. Kommer knækker brækkeligt galt afsted. Har en venner, han kan regne med. Hvis du bare sender bud, rykker vennerne ud. Det er tid til helte, byens helte. Byens helte rykker ud. Byens helte. Havuhyret. Og det fører mig frem til historien om kaptajn Skalleskæg. Han var en pirat, som ikke var bange for noget som helst. Ikke engang min bedstemors forlorne hare. Har jeg nogensinde fortalt jer om dengang, han stjal en skattekiste fra et kæmpe havuhyre? Hvad? Et havuhyre? Hvad skal et havuhyre med en skat? Ja, det er ikke pointen. Da uhyret opdagede, at hans elskede skat var væk, rejste han sig fra havets dyb på jagt efter hævn. Men Skalleskæg var væk. Men fandt havuhyret så aldrig kaptajn Skalleskæg? Nej, men selv i dag, 100 år senere, kan man stadig høre havuhyrets skræmmende brøl, når det svømmer rundt i de 7 have. Sulten efter hævn. Det er en uhyggelig historie. Det passer ikke, vel? Jeg fortæller aldrig løgne. Alle mand på græsset, kære landkrabber. Det er på tide, jeg tøffer afsted. Jeg kender nogle fisk, jeg skal skræmme. Prøv at tænk, en piratkaptajn, der sejler på de 7 have og jagter skatte og møder papegøjer og alt muligt. Hvor sjovt! Se, hvem der beærer mig med et besøg. Jeg har arbejdet alene hele eftermiddagen. Nej, har du arbejdet hele eftermiddagen? Så alt arbejdet er færdigt. Jubi! Finn har fortalt os pirathistorier. Prøv at tænke, hvor sejt det må være piratkaptajn. Ja! Hey, lad os klæde os ud som pirater i morgen. Vi kan endda bygge et piratskib. Med mig som kaptajn, selvfølgelig. Det lyder sjovt, knækkerbræk. Kald mig bare kaptajn Krav. Vend kursen mod hvile, du søsvage landkrabbe. Vi sejler i morgen. Hey, vent! I morgen? Okidoki, så arbejder jeg bare alene i morgen igen. Nej. Nej, ikke uhyret. Hvad var det? Hjælp! Havuhyret! Bare en drøm. Jeg hørte faktisk noget. Det var havuhyret. Og han synes, vores kaj er lækker. Sikke en morgen. Har du sovet godt, Bettina? Ja, det kan du tro. Jeg drømte, at jeg fik en pris for at være den modigste brandbil her i landet. Og du fortjener den. Jeg drømte, at jeg spiste en kæmpe skumfidus. Og da jeg vågnede, var min pude væk. Alarmcentralen. Nå, jeg forstår. Ja, slut herfra. Hør godt efter. Et havuhyre er dukket op på havnen. Et hvad? Er du sikker på, at du hørte rigtigt, Alice? Ja,
Et havuhyre. Fanny Flyver lød meget oprevet. I må hellere skynde jer der overhælte, for det er udrykningstid. Hej Fanny, er du okay? Du sagde noget om et havuhyre. Det er forfærdeligt. Et kæmpe uhyggeligt havuhyre lige her. I går aftes. Er du sikker på, at det ikke var noget, du drømte, Fanny? Ja, det troede jeg faktisk også. Jeg havde nemlig besøgt Finn og lyttet til hans skøre historier. Så jeg troede bare, at det var min fantasi, som løb af med mig. Men da jeg vågnede, så jeg det der. Det er nogle store bidemærker. Jep, det er helt klart bidemærker. De største, jeg nogensinde har set. Kan det virkelig være et havuhyre? Var der nogen, der sagde havuhyre? Ja, Finn. Kaptajn Skalleskægs havuhyre var for at lede efter sin skat i går. Jep. Det er et klassisk havuhyrebid. Nu er ingen i sikkerhed for uhyres vrede. Nej! Jeg ved ikke rigtigt. Det hele virker lidt mærkeligt. Bettina og jeg undersøger det. Og I må gerne holde øje hernede ved havnen. Det lyder da sjovt, men jeg har glemt, at jeg har en fiskeaftale. Eller var det en frisøraftale? Farvel! Sikke en dag. Findes der virkelig havuhyre, Polle? Jeg ved det ikke, Bettina, men Finn virker meget sikker. Jeg håber ikke, at havuhyre kan lide at spise flyvere til aftensmad. Lad os så se. Klovnesko, rørtang, mingvase, tuntanis. Det var der, jeg lagde den. Minder. Aha, perfekt! Spidsører, alle mand! Sæt jer sejl! Her kommer kaptajn Kraveskæg og lange Ronny Sølvskro. Haha! Nu bygger vi et piratskib. Ja, vel, kaptajn Krave. Spytte mine bremsejler. Skumsprøjt, dumfløjt. Wow! Det er bare en lille havmåge. Ja, okay. Ned med dig, lille ven. Det her er fjollet. Der er ikke noget... Hvad var det? Bliv der. Jeg finder ud af det. Du skal være modig, Polle. Du har svoret at beskytte byen. Også mod uhyggelige havuhyrer. Forsigtig, Polle. En hval! Hey, kom lige og se. Det er ikke et havuhyre. Det er bare en ulykkelig hval. En hval? Selvfølgelig. Det burde vi have vidst. Men den lyder godt nok som et uhyre. Hvad er der galt med den? Jeg ved det ikke. Hvad er der galt, lille hval? Det er det. Hun har tandpine. Hun har prøvet at hive tanden ud ved at tygge på molen. Nå, stakkels hval. Vi bliver nødt til at hjælpe den af med den dårlige tand. Se, Finn. Jeg får mig hen. Han har måske en idé. Finn, kom og hjælp. Har I fundet havuhyret? Ikke helt. Vi har sørme et uhyggeligt flag, kaptajn Kraveskæg. Tak, lange Ronny Sølvskro. Vi har snart verdens mægtigste piratskib med det mest skræmmende underbukseflag nogensinde. Vi sætter lige masten på, og så tager vi en tur. En hval med tandpine, siger I? Jeg vidste det. Men kun en ægte havkat som mig kan hive en hvaltand ud. Kom så, hval. Åbn din mund. Nej, bliv der. Du må ikke følge efter, så ryger den ikke ud. Hvordan går det, Finn? Den her hulens hval vil ikke ligge stille. Jeg har dog et sidste trick i ærmet. Haha, med den her fart rykker jeg tanden lige ud. Og 1, 2, hey! Nej, tøsen. Hvordan skal jeg dog være en hulens god tandlæge, når du svømmer efter? Sæt sejlene! Fuld fart frem! Ja, vel, kaptajn. Det trækker op til stormen. Papegøjer og træben, hvordan stopper jeg den? Det kan altså ikke lade sig gøre. Jeg vil næsten ønske, at du var et havuhyre. Det kan jeg da klare. Hvad er det for en lyd? Pas på! Jeg kan ikke stoppe! Hey, hvor er jeg?
Han lugter som skolens onsdagsfiskepinde. Vent lige lidt. Luk mig ud! Jeg tror, jeg har fundet en skattekiste! Må jeg præsentere en kostelig... tand? Hvad sagde jeg? Der er sgu en rigtig havkat til at klare den her opgave. Eller havkrave. Godt gået, Knækkerbræk. Kaptajn Kravskæg til tjeneste.